kamera bare for det. Nej, han skulle da filme heroppe på... Er det ikke lidt sent af de der ude? Min mave rumler. Klokken er kun 9 eller 10. Du kan ikke komme op her, Emil. I can do everything. My precious. I need the ring. Okay. Ej, okay, hvad tænkte du? Hvordan giver du det der? Det er så langt ben. Hej, Lasse. Okay. Det skal være en endemandsfilm, hvor du kun er Ej. Tænk på det bedste, du ved. Spanking, gide og forsøg. Tænk på havets blå hiv. Og så så man lige mig. Du skal lige passe, at jeg falder ned, ikke? Så sætter jeg det på YouTube, og så kan man grine. Jeg falder lige ned, Emil. Ej, hvordan kan du bare hoppe op? Det er så scary. Gå nu ned. Så er de så gør det. Det er så hårdt. Hvor får du den opad, ikke? Det er bedre. Det kunne jeg bare ikke svært. Der er mere lort der, end der gør der. Jeg vil hellere være derovre. Hvis vores selv går i stykker.